synes, Anders er en sød fyr, men... Kim er komiker. Hvis nogen generer dig, Anne-Marie, så stikker du dem ind på hovedet, eller sparker dem over benet. Så skal jeg sige, jeg skal lige sige en lille ting mere. Jeg skal bare lige fortælle, hvad det der er. Vi laver sådan en lille bitte film. Det er... Vi er ved at lave en plade. I aften der har vi en ekstra mand med. Okay, vi har... som ikke har optrådt så meget. Og en står bare og øver sig for mig i øjeblikket. Kamera med. Og jeg håber, I er klar til at overgøre stand-up, for så vil jeg sætte den først på. Tag godt imod. Tag godt imod. Jeg hedder Anders Fjeldsted. Jeg er 20 år gammel, og jeg arbejder i en skolefritidsordning oppe i Kokkedal. 22 timer om ugen. Og jeg laver også lidt stand-up comedy. Jeg er stadig kun et æsel. Mine damer og herrer, Anders Fjeldsted, en kanon morsom mand. Et æsel, det er sådan en som mig. Det er sådan en, der er nybegynder og ikke får penge for det. Æsel var, jeg tror jeg så en tegneserie eller en, der var stedig, du ved, og ville alligevel, og fik sig en i røven, du ved, og så gik den 5 skridt, og så, du ved, skulle lige tænke lidt over, og tænkte, det ligner sgu de typer der. De må op på scenen, og så må de altså have med stok og gulerod, du ved, og så må vi så se, om isen kan bære. Jeg ser vildt meget fjernsyn, og kender ikke det der, når man var lille og så meget fjernsyn, så fortalte ens forældre altid, du skal ikke se så meget fjernsyn. Du får firkantede øjne ligesom fjernsynsskærme. Dine øjne bliver firkantede ligesom fjernsynsskærme. Det er jo sludder og røv til på mig. Jeg har sgu da ikke firkantede øjne. Jeg har til gengæld fået ører som parabolantenner. Anders startede, jamen han kom ind ad døren, det var en rigtig dreng, der kom ind af døren, og han ligner sådan lidt morsdreng. Og sige, Anders har fandme udviklet så meget. Jeg synes, han er et charmerende og sødt og venligt menneske. Nu er han jo ikke så gammel, det er jo nok der. Jeg tror, det er det, der ligger, at det måske kommer med alderen, sådan noget med, at han tager nogle andre ting op. Anders, han er lidt for vatpikket. Ja, okay, jeg snakker ikke så meget om sex, men... Hvad fanden skulle du vide det fra mig? Anders Fjeldsted, ung. Han har masser at gå på måde. Han er lidt anderledes i den afdeling, hvor han ikke slår så meget under bæltestedet, ligesom så mange af dem gør. Så fik vi så det sted inde på Teglgårdstræde, der hedder Kulcaféen, hvor vi har en gang om ugen. Aalborg, er der noget der? Hver fredag, der får vi lov at optræde også æsler, som vi nu har lyst. Og det er så, uden der er nogen, der styrer det. Det styrer vi bare selv. Dem, der kommer og går på, og det er meget stille og roligt, og det er godt at have et sted at øve sig. Okay, helt over. Og nu skal vi også være med i fjernsyn. Jeg får ikke sådan en øresnegl, jeg får ørevinbjergsnegl, for de kan være altså. For mit vedkommende, så når jeg snakker om reklamer, TV2's reklamer, det holder næsten altid. Der er lige reklamer for Always Ultra. Yes. Jeg ved ikke, hvorfor den reklame er så åndssvag. Man får det godt med, at man kan stå og fortælle alle om, synes I ikke, de reklamer er for dumme. Man føler, at man kan få hævn over de åndssvage reklamer, ikke? Eller hvis man er stomiopereret. Man får fjernet endetarmen. Har I hørt om en stomioperation? Man får fjernet endetarmen, skider ud gennem et hul i siden. Helt ukontrolleret i øvrigt. Så for ligesom at samle det værste op, så får man en stomipose sat i. Sådan en pose kunne godt hedde Always. En Always stomipose. Så ville reklamen nok hedde: med Always stomipose føler jeg mig langt sikrere. Og det gør ham ved siden af i toget også. Tak for jer. Mit navn er Anders Fjeldsted. Ja, vi startede FBI i 1992. Og vi startede med 6 stand-up komikere. Kasper Christensen, Lars Hjortøj, Michael West, Paul Carstensen. Hvem er vi? Mig. Ja. FBI, det er jo bureauet, som kan skaffe jobsene, ikke? De har jo steder og klubber rundt om i hele landet. Så det er det eneste rigtige stand-up comedy bureau. Ja, hallo? I Jylland? Det kunne jeg skide godt tænke mig. FJELSTED. Jamen, et kvarters tid eller sådan noget? Hej. Fedest. Jeg skal til Jylland med Kasper Christensen og Jan Gindberg og Mikkel Øndal. Ja, det glæder jeg mig helt vildt meget til. Det bliver virkelig min karrieres forløbige højdepunkt. Du tager bare lige af sjov, du gør. Hej. Anders. Hej. Dag, Anders. Velkommen til. Jo, tak. Hej. Hej, jeg hedder Kasper. Anders. Hej også. Ja. Så er vi her. Du er så den nye mand. Ja, det glæder jeg mig helt meget til at skulle over og så
optræder, og så bagefter i byen og sove på hotel og alt det der, det nu fører med sig. Altså, Anders, nu skal du bare vide, at når man er... Du bare slappe af, der er jo lang tid til, Bare Anders. tag det helt roligt, Anders, ikke? Bare tag det roligt! Ja. Hvor lang tid har du så lavet stand-up? Er det dig, der er stand-up comedy? Laver du det der stand-up comedy her? Ja, lige nu der er det jo til down comedy. Anne-Marie startede i sin tid. Anne-Maries problem, det er generelt kvindelige komikere. Det er en mandsdomineret verden, det her stand-up comedy generelt. Anne-Marie, vi synes, hun er sjov, der har hun altså en berettigelse. Vi lander ind i sengen, vi lader som om vi kan lide hinanden, og så er det jo på et tidspunkt, at en rigtig mand, han går ned. Det gør ham her også. Han ligger og begynder at fable helt vildt. Sådan, du smager som en fersken. Ja, det kan jeg da ellers ikke forstå. Jeg var hos lægen her forleden, hun sagde, at jeg kunne kurere det der skedesvamp med A38. Men de havde altså kun jordbæryoghurt i kiosken. Det virkede i starten, som jeg så det, så virkede det som om, at du ikke rigtig vidste, hvad der foregik op på scenen. Altså, der er 10 gange så mange fyre i snit, som der er piger, der gerne vil lave stand-up. Men lige pludselig, så synes jeg bare, at det er gået enormt hurtigt. Og det betyder, at der også er 10 gange så langt mellem de dygtige kvindelige komikere, som der er hos fyrene. Hun er pige, og hun rammer altså nogle ting hos pigerne, som vi ikke kan forstå. Ja, det er det. Hvordan går glasset ud der? Og så sætter jeg sælger kildevandsmaskiner i Best Water Company simpelthen. Den her, den koster 4.220. Det er, hvad jeg så lever af, og så har jeg så, som hvad må man kalde det, en hobby eller bidjob at lave stand-up. Vi har jo en mærkelig måde, ikke? Vi skal simpelthen spændes ind alle steder. Vi kan få push-up behåret, vi kan få push-in underbukser, og nu kan man gå hjælpende også få push-up strømper. Så jeg vil gerne lige sige, at fyre, hvis der er nogen af jer, der synes, at jeg har nogle gode bryster, så vil jeg gerne lige advare, det er faktisk min røv, jeg har skubbet op. Tak skal I have, jeg har været dig i optrædet for. Jeg hedder Anne-Marie Strejby. Anne-Marie Strejby. Jeg hedder Anne-Marie, og jeg er 25 år gammel. Anne-Marie er ved at finde ud af det. Hun har ansigtet. Hun har simpelthen den, jeg vil ikke sige udstråling, men hun har den look til at være en kanonkvindelig stand-up-komiker. Jeg har altid haft en eller anden træk. Altid synes jeg, at jeg skulle underholdes, hvis der er selskabet, eller hvis der er til en eller anden fest og sådan noget. Jeg ved ikke, jeg har en eller anden forpligtelse for, at hvis jeg har været til en fest, hvor de sidder og keder sig, så har jeg altid synes, at nu bliver jeg også nødt til at sige noget. Fordi jeg har det med cigaretter, som jeg har det med mandens penis. Første gang man tager et bab af den, så er man ved at brække sig. Før man ved af det, så er man på 30-40 stykker om dagen, ikke? Når du går op og serverer dit hardcore-materiale, så lyder du som om, du selv bliver så forskrækket, at du næsten er ved at græde over det. Når du siger, at du har prøvet at masturbere med en gravhund, men den druknede. Kvinder må godt være hardcore, men du serverer det ikke helt, som om du synes, det er sjovt. Der er sådan ligesom et eller andet specielt over, at man kommer op på den scene, og man står der alene og skal underholde. Altså, man har ikke nogen hjælpemidler andet end mikrofonen, og så det, man har fundet på, eller finder på stedet. Eller. Så der er bare et eller andet adrenalinkick i det. Og så er der også en anden en, Always. Med Always, der kan jeg være mig selv. Hvis jeg skifter til Librasse, kan jeg så være Kirsten Hyttemeier, altså. Fordi folk, de griner altså ikke, hvis de ikke synes, det er sjovt. Hvis de ikke synes, det er sjovt, så griner de ikke. Tak for i aften. Du sover i går? Ja, okay, det er ikke noget. Jeg skal altid sove. Det er bare et sjovt problem. Det sagde Nette til mig. Så sagde jeg, jeg gider ikke tage afsted i morgen. Så siger Nette, men så tænk på ham, den nye, der skal afsted. Han ligger nok og er nervøs. Og så falder jeg i søvn med sammen. Så siger jeg, ja, den idiot. Jeg klatrer rundt indtil i dag. Jeg klatrer ned i det højeste træ. Jeg synes bare ikke, det er sjovt, altså. Men det synes jeg ikke, fordi det er sådan noget... Jeg synes, det er ufarligt. Det tror jeg også, jeg har sagt til dig. Det der med reklamerne, jeg synes, det er noget... Jeg synes bare, det er ufarligt. Der er så mange, der snakker om det. Altså, det er ikke originalt en skid, altså. Ufarligt? Ufarligt, ja. Altså, der er ikke noget spændende i det, altså. Jeg har hørt det 20 gange før. Det er kendt, det kan du se, det publikum griner af. Jeg synes bare, det er røvkedeligt, altså.
Det er noget af det, som publikum oftest griner af i hvert fald. Ja, det er nemlig. Nej, men det er jo ligesom, at det med reklamer havde jeg jo fundet på, inden jeg begyndte at optræde, ikke? Ja. Og når man så skal finde på noget med fritidshjem, synes man alt det, man finder på, det har ham manden alligevel sagt, det er det sjove. Ej, jeg ser reklamer for fanden. Jeg synes bare, det er åndssvagt. Nogle gange så afbryder de reklamerne bare for at vise en film. Hvad laver du så med reklamer? Og... Ja, hvad laver jeg? Er der nogle minoritetsgrupper, så som Jehovas vidner? Nej. Er det kristne? Nej. Gør det mere transportvilligheder. Tag flyveren, tag bussen, tag toget. Kør taxa. Jeg vil lave noget om taxa. Hold kæft, hvor kører de vildt, de taxachauffører, mand. Jeg har faktisk min egen idé om den næste James Bond-bil i den nye James Bond-film. Det bliver en taxa. Med tyrkisk chauffør. Så får den fuld æde derude af. Ja, okay. Så er der... Så er der 6. Jamen, den har jeg læst lidt. Det kender jeg ikke noget til. Det ved jeg ikke. Hvad har du så? Mik, du kender bedre end mig. Peter Allen, han siger, at man først er god, når man kan lave et show uden sex. Men det er sjovt, altså. Jeg tror, at det der med sex, det holder op i Aalborg, altså. Men Peter, han ser helst, at man ikke snakker om sex, altså. Bare numselej var jo altså... Det var for mig var det den fedeste leg. Jeg synes, at bare numselejen, det synes jeg var det fedeste. Altså, jeg smagte alt op i røv på et tidspunkt. Det var virkelig... Og man troede altid, at det var helt hemmeligt, og specielt man troede ikke, ens forældre vidste det. Altså, man troede, det var helt hemmeligt. Ens mor kommer over og banker på, man er inde på værelse med en kammerat, ikke? Ens mor kommer over. Hvad laver I derinde? Ikke noget. Nu putter ikke noget op i numsen på en anden. Nej. Hun åbner døren, og står med en halv action, man hænger ud af røven. Altså, man går rundt med nogle idéer, som man ikke rigtig kan få bikset sammen til noget, man kan bruge på scenen, ikke? Man vil selvfølgelig gerne snakke lidt mere om lidt mere personlige ting i ens liv, eller ens arbejde, ens fritidshjem, eller forældrene og hunden, eller et eller andet. Men hvis man så ikke lige kan finde på de rette punchlines og det sjove, så er det lidt svært bare at gå op og sige et eller andet. Det kan godt være, jeg er lidt for normal. Altså, det er jo selvfølgelig altid en stor fordel, hvis man kan stille sig på scenen og snakke om enten nogle store problemer, eller være meget selvironisk på en eller anden måde, ikke? Hvis man for eksempel er usædvanlig fed, eller meget grim, eller det ved jeg ikke, har gebis, så er det meget let at være selvironisk, og der har jeg ikke rigtig kunne finde på det store andet, end lige lave lidt fis med mine egne ører. Hvor er jeg? Aalborg, nu skal du huske, at i Aalborg, der siger man jo møgen. Værelserne har jacuzzi og sauna og dampbad. Og telefon ude på den. Nu lukker du. Du skal snakke telefon ude på lukker. Telefon lige nu. Men Aalborg er ikke. Er nok. Jeg synes, at Aalborg er den sværeste by i Danmark. Det er, når vi skal til Aalborg. Det der, så lige det efter du har fortalt det, virker ikke, så står du sådan lidt og så, ja, jo, det er også fedt at være. Jeg tror, at der skal du nok være... Jeg ved ikke, det med, hvis der sidder sådan nogle fulde OB-fans. Du skal nok stramme det, eller være hurtigere, ikke? Køre dit show mere tight, så punchlinerne kommer noget hurtigere. Ja. Ellers så kunne du godt finde på at hækle det, tror jeg. Ikke fordi de er nogle narrøv i den forstand, men jeg tror, altså, der er nogle af dem, så når du kommer med de disker over København, ikke? Nå, men det skal du sgu. Jeg har prøvet at være i Frederikshavn med en grim skjorte og sølvbukser. Nej, det holder ikke. Kim er komiker. Jeg synes, Kim er et saftigt stykke mandfolk. Kim Emax har jo lidt det igen med kampen med sig selv. Kims problem. Jeg hedder Kim. Kim Madsen, så bliver jeg kaldt Kim Emax. Vi skal have en rigtig komiker på nu. En rigtig sjov mand. En mand, som har været i et stykke tid i branchen. Giv en stor hånd til Kim Emax, mine damer og herrer. Jeg tror, Kims problem er hans store ego. Og det er ikke ment negativt, fordi det bør man have, men vi bor altså i Danmark, hvor der er en jantelov. Jeg ved godt, jeg har problemer med jantelov, men den fucker jeg et stykke, fordi jeg er træt af det der. Okay, nu er jeg ikke lige typen, der går i cowboystøvler, det ved jeg ikke, om vi kan se. Men jeg kunne finde på at gå hjem en, der går i cowboystøvler. Hvis det er altså sådan en eller anden veldrejet blondine, der har skruet sine lange bare benet på cowboystøvler. Ikke fordi jeg tænder på det, vel? Jeg har da bare sådan, hvis nu går sådan i byen og tror, hun ser godt ud, så er hun for dum, og så har jeg en chance for at score, ikke? Det er længe siden, jeg har set Kim Emax. Det må jeg indrømme. Så jeg tror ikke, det er nogen kommentarer på Kim Emax. Det er ikke til at skjule, jeg har taget med kamerahold med. Jeg prøver at være mig selv. Jeg skulle filmes derhjemme, og jeg skulle filmes, når jeg gik ud af badet og hele lortet, men så har de glemt deres hvidvinkellinse, så det blev ikke til noget. På mit visitkort står der Kim Emax, stand-up-komiker og musiker. Jeg sælger vin til dagligt. Og spiritus, og tobak og cigaret, ting og sager. Det er mit levebrød, og
så bruger jeg simpelthen bare stand-up'en til at få udfyldt nogle egoistiske behov, som det så pænt hedder. Kim har en lille attitudeproblem, når han står på scenen. Han har en lidt... Jeg tror, jeg selvfølgelig i hvert fald, han gør nogle gange, kigger lidt ned på sit publikum. Sådan har jeg oplevet det nogle gange. Okay. Jeg synes, det der måske kan være problemet, ikke? Det kan være, at du, det der som nogen kalder den der selvsikkerhed, ikke? Det udgiver sig, det kommer tit til udtryk på scenen ved, at det bliver sådan lidt nedladende over for publikum. Ja. Og den attitude, hvis du kunne lægge den af dig, altså så den energi du har, den der liv, eller selvtillid, den kan du sagtens bruge på scenen. Den skal bare ikke komme til udtryk som sådan noget blærerøvsenergi. Det synes jeg vil være synd. Det er jo ikke min mening, altså hvis det er sådan. Nej, men det er også derfor, jeg siger, at det er ikke en negativ energi. Jamen, det var da fedt, hvis bare du sorterer lidt i det, du laver. I øjeblikket arbejder jeg meget på at prøve at virke sådan lidt mere sympatisk, stå og smile lidt mere, når jeg siger nogle ting. For jeg kan måske godt have et problem med, at jeg bliver irritabel på scenen, hvis folk de sidder og kæfter op unødigt. Gider du godt lige til stille? Jeg er i gang med at køre et show her. Jamen, så kan jeg gå nedenunder eller sådan et eller andet, ikke? Fordi heroppe, der snakker vi intelligent. Allerede her kan jeg godt se, at I ikke kan være med. Hvis der sidder nogle de idioter, der bare sidder og prøver at ødelægge showet, men ikke prøver at sige noget skægt op til komikeren, så kan jeg blive irriteret. Og det er en ting, jeg arbejder meget med. Du er med i showet lige i øjeblikket. Smil. Er det godt nok? Vi er lige om, du er sjov, og jeg drikker bajer, ikke? Eller vil du gerne beholde din øl? Vil du gerne beholde din øl? Jamen, det ved jeg ikke. Vil du det? Har du noget skægt at sige? Kom så, sig noget sjovt. Jeg har prøvet at sige noget til dig nogle gange, ikke? Men nu snakker du også en hel masse, ikke? Men altså, jeg sagde det til dig nede på undergrund. Jeg kom op og sagde, du skal ikke give publikum skylden, fordi de ikke griner. For det var dig, der ikke var sjov. Det sagde jeg til dig direkte. Og så siger du sådan, det kan godt være, du ikke synes, jeg var sjov. Eller sådan lidt. Altså, men jeg har faktisk prøvet at nævne det et par gange, ikke? Men også fordi jeg synes, du har så mange andre gode kvaliteter, og hvis du kunne sortere de der dårlige fra, som jeg synes godt kan trække det væsentligt ned, så vil det blive rigtig fedt. Helt sikkert. Fedt, du siger det. Altså, det er meget svært at sige noget om Kim, fordi man ser ham ikke optræde så mange steder. Vi skal jo bare snakke om nogle ting, kan jeg regne med. Hvor havde du? Vi havde nok, som var vi bag på showet. Kom ud. Så skulle vi igennem nogle mennesker. Så vi tager for i aften. Ja, det må man nok se! Det der! Det er det værste lort, vi nogensinde har set. Nå. Hvad regner jeg for? Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal svare på. Regner jeg for at være... hvad hedder det? Tumper, sagde så. Ja, tumper! Anders, prøv at høre. Når nu vi kommer derop, ikke? Ja. Så du er jo ikke... Du er jo ikke med, når vi andre er med på hotellet. Det er jeg er ikke gammel nok til alle de her luder og det der, I skal ud af gang. Du går i seng med mig for 500 kroner. Kom nu, jeg har brug for pengene, for fanden. Se nu, Hvor længe har du forberedt det, Anders? Til i aften? Ja. Overhovedet ikke noget endnu. Har du ikke? Ikke så rigtigt. Det går nok ikke så godt, tror jeg. Så det er altså, da vi startede, der forberedte man, der havde man jo. Shut the fuck up. Jeg ved ikke, jeg har altid godt kunne lide at få folk til at grine, altså. Det er lige siden man gik i skole som en lille knægt. Har jeg siddet i klassetimerne og fået alle de andre elever til at grine. Har man fundet ud af, at man er morsom, og så har man set det her stand-up comedy så mange gange, man tænkte, nu er jeg lov at stå på scenen, hvor alle kan få lov at grine af mig, og det er accepteret, ikke? Ej, for fanden, de viser Toy Story, det vil jeg fandme se. De første folkeskoleår, der blev jeg mobbet meget. Altså det har nok været noget med, at jeg var lidt lille og provokerende. Når man er provokerende og så samtidig slap, så får man jo hug en gang imellem. Så jeg blev mobbet meget. Så fordi jeg har også altid været smadret hissig, så jeg har været lidt at drille. Jeg havde flabører, blev jeg drillet med, og så er jeg altid blevet så hissig, når jeg var lille, ikke? Jeg var lidt at få til at tude. Det kan jo også være lidt af den vej, at det er kommet af, at jeg har lært at bide fra mig. I kraft af, at jeg ikke kunne tæske de andre, så måtte jeg give dem verbale smæk, hvis man kan sige det sådan. Det startede jo selvfølgelig med, at man gerne ville drille igen, men eftersom man var ung og ville have opmærksomhed som mig, så endte det jo med, at man bare drillede alle de andre også. Er nogen, der kan huske det der homoseksuelle kongres? Ja, sidder en dernede. Det kan jeg huske. Det var fedt. Efterhånden, som man blev større, så sloges man jo ikke lige så meget mere. I hvert fald, og så
blev jeg jo hurtigt den stærke i kraft af, at jeg kunne svine alle de andre til. Jeg har fundet min egen metode. Min egen metode til at afsløre de her transvestitter. Kig efter adamsæblet. Hvis man finder sådan en høj lyshåret kvinde med et stort adamsæble, så er der noget rørende. Det ved man. Så det har jeg brugt siden, og det fungerer fint. Jeg løber ikke ind i transvestitter mere. Okay, der var lige en enkelt gang, men det var så også fordi, det var skjult med et fuldskæg. Altså. Okay. Der er nok mange, der har hadet mig, fordi jeg har været led over for dem. Hvis jeg ikke har kunne lide dem og sagt onde ting. Det kunne jeg godt forestille mig, at der nok er nogen, der... Nu har der været så meget snak om, hvad Anne-Marie hun kan og ikke kan. Ja, jeg forsvarer faktisk Anne-Marie i starten. Mange af de fyre, der sidder i aften, hvis de har haft lige så meget modvind, så har de aldrig nogensinde stået af den dag i dag. Jeg synes, det er gået godt her på det sidste. Altså de steder, jeg har optrådt. Så... Men altså, det kan jo ikke gå lige stjerne godt hver gang, vel? Men altså, hvis det er publikum, der er oplagt og har lyst til at se stand-up comedy, så har jeg ikke oplevet i lang tid, at det er gået ned. Hvad så? Ja, hvad så? Hvem kommer i aften? Du kommer, Peter. Så kommer Peter Hartmann. Thomas Hartmann. Tæt på. Halløj! Kan vi lige få noget ro? Du vil på først, Sanne. Jamen, det vil jeg gerne, hvis der kommer nogen fra mit arbejde, så kan vi jo ikke begynde at drikke øl før det er overstået, så er man jo ikke så fantastisk. Prøv at klappe dem, der synes, det var sjovt sidste gang. Jeg vil ikke sige, det er charmen ved det, at man går ned, men det er en af de ting, der hører med, at man både har op- og nedture. Jeg tror egentlig, jeg vil give bolden videre og holde hen i spænding, for jeg har oplevet utrolig meget i min vej på min vej efter en kæreste. Jeg skal give bolden videre til det er en pige. Hun hedder Anne-Marie Strejby, og jeg vil bede jer om at give hende en rigtig stor hånd. Anne-Marie Strejby! Hej. Jeg vil gerne lige sige noget her, når jeg kommer på. Jeg er virkelig tændt. For jeg kan mærke, at I er tændte. Er det rigtigt? Ja. Helt vildt. Ja, okay. Ja, altså det er sådan, at der er ikke nogen, der griner. Eller lige pludselig, så kan man bare mærke, altså hvis man først er, så taber man jo også selv gløden, ikke? Så er det svært at fyre en hel masse af og være rigtig, rigtig energisk, og det er bare så sjovt det her, hvis folk de bare sidder og kigger på en, og kæft for det åndssvagt, altså. Nede i garderoben, der møder min veninde Sanne. Frygtelig syg. Hun er simpelthen blevet ret mager. Siger jeg til hende, Sanne for helvede, du ser jo fuldstændig sygelig tynd ud. Ej, tak. Jeg fik stillet diagnosen i går, anoreksi med toxibulimi. Min læge siger, at jeg er syg, men jeg har det fint med mig selv og min krop. Jeg var i byen i min dåbskjole i går. Okay, altså, jeg føler dig med hende. Så jeg kan virkelig mærke, at jeg har jer i min hulehånd, hva'? Det er helt vildt godt, det her. Hvis publikum ikke kan lide mig, så synes jeg jo heller ikke, de er fantastiske. Jeg har i hvert fald været udsat for nogle publikummer, som jeg jo tænkte, hvorfor de egentlig ikke var gået til en begravelse i stedet for, fordi det virkede som om, det var det, de havde mest lyst til i hvert fald. Altså, vi har haft nogle aftener på Kålcaféen, hvor at folk de bare kiggede på os alle sammen, som om vi var dybt idioter, vi er alle sammen gået hjem i deprimeret sindstilstand. Altså. Publikum på Valium. Ja. Vi snakker om sådan rusmidler, Valium, som I måske nogle af jer på, men jeg prøver simpelthen på at holde op med at ryge. Jeg kan næsten tage et røntgenbillede på dem, så kan jeg se, hvordan de har det i maven. Det er noget, de siger, og en enkelt bæveren i en sætning afslører, at hjernen pumper. Den kører derop. Det kan godt være, at jeg kan måske så slå sådan lidt over mere i lidt ryggrad i stedet for måske. Så jeg er nok ikke så charmerende, som jeg ellers ville være. Det værste er, det er at fortælle en vittighed, og så tænke på den næste. Duer den næste. Det vil sige, man skal aflevere den ud gennem munden, mens hjernen skal koble over til den næste og siger, duer den. Der er jo også nogen, der ikke mærker kulden. Det er ligesom, når folk kommer til middag. De kan slet ikke mærke, at de er totalt uønskede. Alligevel kommer de og banker på med en buket blomster. Og de har ingen fornemmelse for tingene. Og derfor er det lidt synd for dem, der får folk ondt af dem. Tak skal I have. Det har været fantastisk publikum. Jeg hedder Anne-Marie Strejby.
Er der blevet dannet nogle par siden sidst? Jeg gik dårligt, men altså, de er fuldstændig sløve. De reagerer overhovedet ikke. Prøv at pumpe dem op. Jamen altså, til sidst så synes jeg bare, at jeg havde tabt dem, så det var måske også sådan lidt pladeagtigt, fordi at jeg synes bare, at de var døde, så... Ej, de grinede da også lidt, men sådan lidt... Skulle sparkes til det, ikke? Det var i hvert fald hårdt, synes jeg. Jeg tror, de er på Valium. Jeg tror, publikum er på Valium. Okay. Det tror jeg. Og så selvfølgelig mit dejlige firma, som var her i aften, så sad jeg og snakkede midt i hele. Jeg havde lyst til at smide noget kildevand i hovedet på dem. Man siger, at man må ikke skylde skylden på publikum, det er for så vidt også rigtigt nok, men så er det bare sjovt, at man for en uge siden alle sammen var bare stjerner, og så ugen efter, så var vi alle sammen bare lort. Det bliver fedt. Det bliver skide godt. Det bliver kanon. Nå, så er der altså kun 8 minutter til at skille ned. Hvordan starter du? Jeg tror, vi starter med at gå på toilettet. Hvis de begynder at råbe så betyder så er det ud. Så er det ud. Det er, sidste gang jeg optrådte i Aalborg, der sagde de, så ud. Hvad så, I kuseslaver? Det sagde taxichaufføren derned. Han sagde, kom nogle piger gående foran, sådan en ældre mand. Så siger han lige pludselig, hvad så, flyt jer kuseslaver! Og det vi sidder der, så siger han, ja, også københavnere må holde sammen. Det bliver fedt, Anders, for fanden. Det bliver skide godt. Det er Aalborg for helvede, de er glade, det er tirsdag aften. De er bare glade for at komme ud af deres iglo. Bare det at se noget er fedt for dem. Bare det at kutteren lægger til, og der er en by, det er de glade for. Anders Fjeldsted. Teatersportens mester. Han skal på for første gang. Han er pattevissen og nervøs. Jeg præsenterer dig som, han er jo altså nærmest Fætter Haddock. Det præsenterer dig som. Anders Fjeldsted, var det det? Ja. Skide godt. Dygtig fyr. Knasende sprød. Jeg vil sige sådan, hvis ikke du er nervøs, så er det et problem. Så skal vi satme have gjort dig nervøs. Jamen bare rolig. Det har jeg gjort. Det er klaret til. UG, prik i stjernen og prik mig i stjernen. Du skal bare have den der lille... Fuck dem dernede, det er nogle bønder. Du er ligeglad. Det bliver skide sjovt. Nå, kom så. Jeg havde på den ene side frygtet lidt af, nej, nu skal jeg varme op for Kasper, og nu buer de alle sammen af mig og siger, skrid vi, hvis jeg Kasper. Men på den anden side, så havde jeg også lidt en tanke om, at vi kommer til et sted, hvor der er fyldt med mennesker i kraft af, at Kasper Christensen kommer op. Da han skulle præsentere mig, der stod jeg lige nede ved siden af scenen og ventede på at gå på, og kunne bare mærke efterhånden, så nu ville han præsentere mig. Det er ligesom, når man sætter sig i tandlægestolen og ved, om lidt bliver man bruger. Tak. Kan I se mig helt nede bagved? Overhovedet ikke. Nå, hvad er det? Nu er det ved at blive vinter og sådan noget. Nogen skal på vinterferie ud og rejse. Ja. Det er ham dernede. Han siger ja til det hele. Ja. Nogen, der har fået fjernet hæmorrider i går. Ja, det er mig. Er der nogen, der var på sommerferie her i denne dejlige sommer, vi havde hjemme? Det var næsten ikke værd at forlade landet for det. Er der overhovedet ikke nogen, der var på sommerferie? Nej, aldrig forladet Jomfruen. Der er ikke nogen, der var? Jeg vil gerne om, jeg var i USA. Det er fandme fedt at være i USA. Er der nogen herinde, der har været i USA nogensinde? Overhovedet ikke. Ja! Nej, ikke det. Ja! Jeg har været på Galapagosøerne. Jeg har været over det hele. Jeg skulle til USA, og jeg startede sådan med at ringe ud til lufthavnen til mig lige til at spørge, hvor lang tid tager det egentlig at flyve til New York? Den der dame sagde, et øjeblik. Det var sgu alligevel rimelig hurtigt. Men det allerbedste sparetrik, som Amalie har, det er, at jeg handler i Q8. Er der aldrig nogen af jer, der bruger det at handle i Q8? Jeg sparer 10 minutter hver gang. 10 minutter her og 10 minutter der. Der gik ikke lang tid, så havde jeg sparet en time sammen. Sådan. Så de andre kunne sætte jeres uger til vintertid, så kunne jeg sætte mit 2 timer tilbage, fordi jeg sparede sammen. Det er sgu rigtigt. Det er sjovt det med vintertid. Min far fortalte mig altid sådan, Anders, det er sgu ikke så svært med det vintertid der. Når klokken bliver 3, skal du bare sætte dit ur tilbage til klokken 2. Okay, så klokken 3, sæt det tilbage til klokken 2. Så bliver klokken 3 tilbage til klokken 2. Det var klokken 3.
øvrigt meget godt at gå og spare lidt tid sammen. Jeg har faktisk en lille konto nede hos urmageren, hvor jeg godt sætte tid ind. Og jeg render rundt blandt de arbejdsløse og sådan noget. De går og spilder tiden, så samler jeg den op og sætter ind på en konto. Regner med at blive pensionist et par år før jeg andre, fordi jeg har sparet et par år sammen til den tid. Jeg har selvfølgelig altid lige kvarter 20 minutter i lommen, hvis jeg var med at miste en bus eller noget. Aalborg, det var helt suverænt. Det kunne jeg godt lide. Der var også fyldt med mennesker, og de var jo helt vilde alle sammen. God stemning og det hele. Så det var rigtig sjovt, og jeg var også skide god. Synes jeg i hvert fald selv. Jeg skal slutte af for i aften, men jeg skal præsentere aftens næste komiker, som I skal give en kæmpe stor hånd. Så med en afsluttende bemærkning om, at I aldrig må gå i seng med klø i numsen, for så vågner I op med lugtende hænder. Skal I klappe jeres hænder til godt mod Mick Øgendahl, mine damer og herrer. Anders Kjæsler, mine damer og herrer. Nej, men det værste, jeg har været til 3 forskellige læger for at tage en AIDS-test. Jeg får samme standardspørgsmål hver gang. Har du nogen formodning om, at du kan være blevet smittet? Nej, altså, jeg har bare siddet hjemme og så måske, altså... Næste gang jeg kommer op til min læge, så tager jeg røven på ham. Altså, det skal jeg sådan... Har du nogen formodning om, at du kan være blevet smittet? Nej, det har jeg ikke. Nå, men så går vi bare i gang. Nu skal du høre, nu kommer der sådan en lille prik, og så kan det godt gøre lidt ondt. Jeg skal da ikke være ked af, jeg er gammel stiknarkoman. Ej, nå, bare rolig, jeg siger gammel, fordi min kæreste, han... Det er fint. Ja. Fortæl om det, Anders. Hvad korte vendinger. Korte vendinger. Hvad følte du? Skal jeg godt lave det for dig? Jeg følte... det var fedt. Det var vildt fedt. Jeg ville gerne have lavet 5 minutter til, altså. Det var sgu meget. Jeg er ikke specielt nervøs, du snakkede. Jeg snakker hurtigere end dig fuldstændig, og laver meget mere mundlort end dig. Det er fint nok. Ja, det var helt vildt. Det var dejligt. Jeg hedder Anders. Hej. Det går godt nok. Jeg ringer op fra Aalborg. Kan I huske den der fangeflugt, der var i Vridsløse Lille? Jeg kan godt huske det der var en eller anden fyr fra Trø Landbrugsskole, der gik amok med en eller anden gummiged og hamrede ind i den store mur på Vridsløse Lille statsfængsel, ikke? Det gik skide godt. Ja, det var rigtig fedt. Det var rigtig skægt, og det har været rigtig skægt, for vi har haft den der bus heroppe, hvor vi har kørt i. Og så ser man jo de her 12, hvor de var primært rockere, ikke? Og de løber jo så ud på gaden, de her 12 fanger. Den der amatøroptagelse, man løber ret dårligt, når man har siddet i fængsel så længe. Jeg vil bare lige ringe hjem og sige hej og sådan noget. Ja, vi på et hotel, der hedder Prinsen. Der sker ikke en skid, vel? Altså i England eller USA, der var det kraftigt blevet skudt efter dem, ikke? De var blevet skudt ned. Hvad fanden sker der i Danmark? Der kommer der en fangevogter ud løbende ud med en sammenrullet BT, ikke? Kom tilbage! Kom tilbage! Jeg bliver mobbet groft af Janne og Kasper, altså. Så må du hilse mor. Okay. Hej. De er ubevæbnede. Hvad fanden skal de gøre? De kan stille sig op sådan... Stop. Stop, eller jeg siger stop igen. Okay. For helvede. Det var en fed aften. Ja, men det var dyrt. Du får Kasper, og du får... Hvad fanden er det, jeg hedder? Vi hænger der 10 gange på en aften. Nå, skal vi på casino? Lukker mobiltelefonen og lægger sig til at sove. Det er skilt. Du vil have en fra Norge, skønner. Nå! Jo, ikke filme af dig. Nej, men alligevel. Den norske pige, mand. Bare grønlænder. Jeg sagde til hende på et tidspunkt, gå væk. Du er simpelthen for grim til overhovedet at spille ord på. Hun hang. Shut the fuck up. Luk din norske myseost ind med det samme. Du kan ikke holde det ud. Gider ikke hæve et øl til mig? Nej, for helvede. Jeg gider overhovedet ikke tale til dig. Væk. Jeg er nærmest grønlænder stiv. Vil du have en pose, ja? Jeg har en pose. Du må bare holde den klar, ikke? Så kører jeg da bare lampblinket på, og så kører du ikke til side. Jeg bliver nødt til lige at køre lidt længere frem, men der er en. Lige der. Vi ved godt, hvem det går ud over, hvis det ikke når ud hurtigt, ikke? Ah,
Ej, lad være. Det er stort. Det er også lidt tæt, den der maveinfluencer, der florerer i øjeblikket. Går det bedre? Okay. Ej. Jan, vil du køre? Jan? Det er den der bøf, du fik der... Det er den der karamelrand, jeg fik på Jensens bøfhus. Den var ikke... Den der æggestand, du lige skyllede ned, du fik se, det er den, der har været noget galt. Hold kæft, mand. Der er ikke noget så godt som lige at stå op af en alarmtelefon lige at kaste op. Det... Du tænker på min egen karriere? Jamen altså, den kunne selvfølgelig godt gå lidt stærkere hjemme, hvis jeg var inden for FBI. Fordi jeg mener helt klart godt, at jeg kan gøre mig gældende i forhold til deres øvrige komikere. Jeg ved ikke, spørg Peter Allen. Der er ikke noget direkte kommentar på Kim Imax. Han er mere eller mindre indrådende på markedet. Altså alle komikere, der har et navn, de er jo i stald hos Peter Allen. Så han må sige at være temmelig dominerende. Jeg tror ikke, det er nogen kommentar på Kim Imax. Nu vender vi lige hele samtalen her. Hvis jeg ikke kan få nogle jobs fra de etablerede bureauer, så må jeg bare finde noget selv. Og det har jeg ikke noget problem med. Jeg har gennem mit arbejde i butikken har jeg et udmærket kendskab og hvad skal man sige, kundeunderlag, hvor jeg kan gå ud på caféer og snakke med dem og sige sådan og sådan og sådan. Og så kunne tage en lille pause, måske så først gå på klokken 5. Jeg ved ikke, hvordan det passer ind i jeres. Det er vigtigt, at jeg synes, at folk hygger sig her den første aften, og jeg ikke får det der indtryk. Og jeg har en ret god indstilling og idé om, hvordan man skal få et stand-up show op at køre. Så jeg er ikke bange for selv at køre ud og opsøge nogle nye steder og sige, prøv lige at høre, det går godt der, ikke? Vil I også have noget her? God aften. Jeg sagde god aften. Og det var bedre. Ja, hej, jeg hedder Kim Imax. Altså, jeg har så gået i gang med at booke på en café herude i Håndbladsgade på Amager, der hedder Bizarro. Og det har været en succes lige fra starten af. Det er mig, der booker der. Og suverænt bestemmer, hvem der skal på. Ejeren har intet at sige. Han har prøvet at stille op og sige, ham og ham vækker på, hende vækker på, og så må jeg bare sige, jamen, det er noget, jeg bestemmer. Jeg er lige blive nervøs, jeg stod til at finde dit nummer frem, og tænkte... Ja, jeg tænker også, nej, jeg har stået hernede længe. Jeg var her timer over 9. Nå, okay. Jeg går ned og laver lidt på open mic aftener, som vi har den 3. torsdag i måneden, hvis der ikke er tilslutning nok. Så jeg siger til hende, må der være skat, nu skal du have en bid, så patterne falder af. Nå, den har du hørt. Og ellers så skal jeg allerhøjst på en gang hver halve år eller sådan noget, som betalt komiker dernede. Så bliver hun sur på mig og siger, at jeg er en dårlig elsker. Hvad fanden er det for noget pisse, ikke? Altså, bare fordi der går et minut, for vi starter til at komme og rulle om på siden og tænder en smøg. Så det går hun der pisse imellem for noget og siger, hvad med mig? Hvornår er du begyndt at ryge? Jeg vil være tro over for mig selv at kun lave ting, jeg føler, jeg har lyst til at lave. Og hvis det betyder at slikke folk i røven, eller hvad fanden man nu skal gøre hjemme, altså, så er der ikke noget at gøre ved det, for det gider jeg simpelthen ikke. Der er som sagt mange mænd i det, og de har siddet deroppe på flæsket, og det er de sådan rimeligt. Det er de sgu godt tilfreds med. Jeg føler det bare som om, at I har det fint med, at kvinderne er tilskuerne. Og sidde og kigge, nej, men de er også rigtig søde. Ja, det er dejligt. Det, som jeg synes er påfaldende, det er, at jeg synes nogle gange, at det virker som om, at Anne Marie går på scenen som kvinde, og ikke som komiker. Altså at se her, jeg tør sige perverse ting, jeg tør sige vilde ting, ligesom fyrene gør. Det vil jeg gerne lige sige, det synes jeg også lidt er noget bullshit, det er, at jeg går på scenen som kvinde. Fordi jeg går... Ja, men altså, går du måske ikke på scenen som mand? Jeg griner som Anne Marie får tit, det er sådan, tør hun sige det? Og det bør man ikke gøre. Der er ikke særlig mange fordele ved at være fed. Altså, det skulle da lige være med, hvis man endelig får scoret en fyr, ikke, og man får ham med hjem, så behøver man faktisk ikke engang tage bukserne af. Man kan bare lade ham stikke svinet ind her mellem slidhullerne, mellem lårene. Mit materiale er der nok nogen, der synes er rimelig hardcore. Jeg synes ikke, det er så hårdt. Men i det, at jeg er en pige, så er der mange, der synes, at det kan jeg ikke tillade mig at sige. Jeg tror da også mange af de mandlige komikere et eller andet sted, og det kan godt være, at de siger, ja, men altså, det har ikke noget med det at gøre, men jeg tror da, at mange er ret ligeglade med, om Anne Marie klarer det eller ej. Og hvis de hører, hun har haft en dårlig aften, så griner de måske lidt af det. Jeg fangede engang en komiker i, at Anne Marie stod og lavede noget, og så talte han dårligt om det, og så sagde jeg faktisk, tro det eller ej, jamen det havde du ikke sagt, hvis ikke det havde været Anne Marie. Og vedkommende sagde så, nej, det skulle også rigtigt. Ja, altså, så det er helt klart, at vi er selv fanget i det der. Der er også frygtelig meget sladder, altså det er sådan, kan være
på grænsen til det meget belastende, altså. Så det er sådan værre hønseklubber, altså. De siger, at kvinder, de slader, men stand-up mænd, de slader endnu mere. Hun har været hårdt ude i det, hvor de smiler og siger, at det er meget godt, Marie, og så siger de, kæft, man. Altså, stik fingeren i jorden. Jeg synes, der er mange af dem, der virker ret frustrerede. Sådan, jeg synes alle sammen, at de har sådan en eller anden form for underlige ting ved sig. Så... Jeg ved ikke, om man skal måske også være lavet en eller anden form for specielt stof, eller jeg ved ikke, om det tiltrækker en bestemt type af det der stand-up, ikke? Altså, det er jo ikke alle hver, der stiller sig derop. Der er jo nogen, der hellere vil springe ud fra et bjerg nærmest, altså. Der er ikke nogen tvivl om, at som ny og alenestående kvindekomiker, så er det svært at finde alliancepartner, hvis man kan sige det sådan, fordi det er da en dog-eat-dog-verden. Selvfølgelig er det det, der bliver snakket om alle, altså, som jeg elsker at kun gøre, at det er nærmest en stand-up-tradition at tale grimt om det der på scenen, fordi de kan ikke forsvare sig, de står på scenen for helvede. Altså, jeg skal ikke sige, at de skal komme og hjælpe mig, eller redde mig, eller et eller andet, men jeg synes ikke, der er specielt meget hjælp, altså. Sådan, det er sådan meget albuer. Ja, jeg forsvarer faktisk Anne-Marie i starten. Overfor folk, som snakkede dårligt om hende. Fordi jeg synes, det var uberettet, ikke? Men jeg holdt op med det på et tidspunkt. Skulle hjernevæske? Nej, fordi jeg synes, du gjorde det for nemt. Du dummer dig for mange gange. Sig det ærligt, altså. Og så... ja, så gad jeg ikke mere. Men altså, det er fordi, hvis nogen generer dig, Anne-Marie, så stikker du dem en på hovedet, eller sparker dem over benet. Og jeg kan godt forstå det, fordi altså nu bare mens vi sidder her, Anders sidder og siger, indtil du fik tinnitus, og hentyder hermed til din stemme, som andre kalder for save jern eller skærebrænderen, lige op i hovedet på dig, indtil du er sikker på, at de er sikre på, at du har hørt det. Og så bliver du til sidst så vred, at du sparker dem, eller slår dem. Det har vi set nogle gange, og det kan jeg godt forstå et eller andet sted. Fordi at Anne-Marie må da tage en mobning, der er mere direkte, end nogen af den, vi andre får. Pigerne har det hårdt, fordi pigerne går ind i en mandeverden. Og det pigerne mange gange gør fejl, dem der prøver at lave stand-up comedy, det er, at de går ind på mandens præmisser. De skal gå på den feminine kraft. De skal ikke gå med på mandens og snakke til manden. De skal have fat i tøserne. De skal være feminine. Og dem har der ikke været så mange af. Det har jeg faktisk været nok. Ohio. Før i tiden, der var det sådan, at det var sådan set bare de så der var, der ringede ind. De kunne så skiftes til at komme på nede på undergrunden. Nede på Boldenskov, deres comedy-suger og prøver af anden dernede og sådan noget. Så har de så lavet det om her senere til, de vælger 3 komikere ud, eller 4. Som de så koncentrerer sig udelukkende om dem, og så bliver det andre så bare skubbet lidt til side, ikke? Vores sådan, strategi er, at vi fokuserer på 3-4 af de æsler, som vi mener har potentiale. Der har der så været 3 komikere nu her de sidste par måneder, som så fra jul af, eller nytår, gerne skulle blive betalte. Eller deres tid skulle i hvert fald være over, ikke? Og så skal Peter Allen, som er manageren, han skulle så gerne finde nogle nye, der skulle være de der eliteæsler. Så får de eventuelt 10 jobs inden for et par måneders tid. Der er selvfølgelig det der med, at vi vil alle sammen gerne være den næste æsel til at komme ind i FBI og komme til at tjene penge på det, ikke? Så i kraft af, at man kan mærke, at nu er det ved at være på tide, der bliver valgt nogle nye, der kan man nok sige, at det er der, man kunne mærke, at nu skærpes konkurrencen. Der kører det rygter om, at jeg stjæler meget for de andre komikere. Det er en lodret løgn. Og derfor mener du, at jeg har sagt om Kim Emax, han stjæler? Du må vide det. Og jeg må vide om Kim stjæler. Min pointe er lige præcis, at hvis du mener, det er Kim, så er du paranoid, fordi der er ikke nogen, der siger om det. Jeg har spurgt nogle forskellige, der ikke har hørt en skid om det. Og indtil videre, der er det sgu kun nogle af æslerne, der har hørt det her. Så ringede jeg ud til Peter Allen og sagde, at hvis han lyttede til den slags rygter, så synes jeg, han skyldte mig, at jeg forsvarer mig selv. Så det fik jeg så lov til, og det er der ikke kommet noget ud af indtil videre. Der er ikke nogen, der siger om dig, at du hugger noget som helst. Det er stort set det eneste, jeg kan høre om dig. For det vide af Kasper, og for det vide af Omar, så har jeg hørt af Peter Allen, og så refererer det ved et æselmøde, ikke? Jamen altså, jeg har været ude for nogle gange, hvor folk har ringet op og sagt, prøv lige at høre, det har jeg altså lavet før. Du nægter konsekvent kategorisk, at du har stjålet noget. Jeg har sagt, og det tror jeg var sidste gang, vi snakkede om, jeg synes, det der ligner meget med det for Benius'. Jamen, nu har jeg snakket med Mette, og hun har sagt, at hun aldrig nogensinde lavet det lort. Til trods for både dig og Uffe har sagt, at hun har lavet det Ollefjord. Så går jeg hen og siger til hende, hvad laver du det? Det har jeg aldrig hørt dig lave. Så siger nej, det gør hun ikke. Det får mig så til at tro en ting. Enten har hun brugt mit og væk indrømt, eller også så er det bare jeg, der er forkert på det. Os andre, vi er
vi har nemt ved at indfinde os i det der hierarki, som der, uanset folk siger ikke er der, så er det der. Og det gør du ikke, og det er stort at værdsætte, men i comedy-sammenhæng, så er det lidt dumt, fordi det er meget vigtigt. At fordi en komiker er højere i hierarkiet end mig, og han så siger, jeg lavede det her i 3 måneder, og så siger jeg, jeg kan huske, at jeg lavede det så langt tilbage. Det er i hvert fald et halvt år siden, jeg lavede det. Når vedkommende siger, at jeg er ligeglad, jeg lavede det længst. Og jeg er så meget undskyld, der gider jeg ikke bare sige, okay, det er højere i hierarkiet end mig, værsgo få det, ikke? Det synes jeg ikke kan være rigtigt. Og der er jeg løbet panden mod en mur 2 eller 3 gange. Og den ene gang resulterede i en person ringede ind til FBI og sagde, at han ikke ville optræde med mig mere. Og det vil jeg så skide et langt stykke, for hvis jeg har lavet materiale først, så holder jeg på det. Det der er, det er, at du har en grænse, ikke? Altså, hvis du ikke engang trækker den, eller lader folk komme over den grænse, og siger, okay, du er højere end mig, værsgo, tag med materiale. Jamen, så er det jo åbent, så ved andre folk måske også bare, at det vil jeg gerne bruge fedt nok, og jeg har også hørt andre, der har brugt noget med materiale. Men en klip, der er ude et valg. Du kan have ret, eller du kan have en karriere. Ja. Jo, men er det ikke noget pis? Du hænger der heller ikke i janteloven. Det er dybest set noget pis, det er enig med dig i, men altså, der er også et element, der hedder timing og vilkårlighed inden for dansk stand-up. Sådan er det, altså. Man kan ikke snakke i det. Der er ikke lidt retfærdighed. Jeg er ked af det. Retfærdighed er noget, der står noget om i bøger. Det er ikke noget, der findes i livet. Altså, jeg synes, det er dårligt, hvis jeg bliver kastet ud af FBI, bare fordi, at jeg ikke vil overlade noget materiale til en person, som har nogle utroligt dårlige argumenter for at tage det. Man kan også vælge at gå i gang med at sige, at fuck, og de beskylder mig for det her, og så kan man blive sur over det og være bitter og indebrændt, eller så kan man vælge at sige, okay, så må jeg bare skrive endnu hårdere, så må jeg arbejde endnu hårdere, så må jeg tage nogle emner, som der ikke umiddelbart virker sjove, og så skrive noget nyt om det, og så være original som en i helvede, fordi så er der fandme ikke nogen, der kan komme og klandre dig for, at du har stjålet det her, vel? Vi starter vel rimelig præcist, ikke? Jo. Ja, så vil jeg gerne spille et lille stykke af pinser for dig. Jeg går lige op først, så jeg er velkommen og fortæller lidt om, hvad vi laver. Så præsenterer jeg Mik. Så går han på. Så efter ham holder vi en lille kort pause. Ja. Så går han på og præsenterer den næste. Hvad med dig, der? Du kan sammen blive. Nej. Det har han ikke, han vel? Nej. Jeg laver maks 5 minutter her. Jeg lavede et lidt andet show. Jeg brugte nogle andre ting, som jeg ikke brugte op. Ja, det var forskellige omstændigheder, men også, man vil jo gerne vise over for Kasper og Jan, de store der, man har en masse forskellige materiale. Jeg har set de her morgenmadsreklamer. Dem har jeg sgu studeret lidt. Det har jeg. Studeret dem sådan rimelig meget faktisk, og jeg har fundet ud af, at der er tre typer morgenmadsreklamer. Man kan dele morgenmadsreklamer op i 3 forskellige kategorier. Og jeg vil gerne prøve at demonstrere for jer nu, sådan nogenlunde, hvordan de her morgenmadsreklamer ser ud. Lige der nu. Nu skal vi forestille os, at det her det er morgenmad. Det er det nok også for nogle af jer nogle gange. Så inde hernede, juleøl til morgenmad får det sikkert. Du skulle have startet i morges, for du kunne nå alt det der. Men hvis vi forestiller os, det er morgenmad. Og det er og jeg er lige nu en morgenmadsreklame. Så den første type morgenmadsreklame, det er den her velkendte, en vi alle sammen kender. For noget morgenmad, som vi alle sammen har smagt 100.000 gange før. Sådan noget Ote Solgryn, Kellogg's Cornflakes, you name it, et eller andet. Sådan noget, vi alle sammen har smagt, men hvor de i reklamen lige vil gøre os opmærksom på, at selvom vi har smagt 100 gange, så smager det altså stadig bare helt vildt skide godt. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Jeg gik ned i stor stil. det gjorde jeg. Altså, det kunne jeg bare mærke allerede inden jeg gik på, at det var bare ikke, det skulle bare ikke være i aften. Så er der næste type morgenmadsreklame. Det er for det her fuldstændig ukendte morgenmad, som ingen af os nogensinde har hørt om. Sådan noget Kellogg's All Brand Flakes, eller sådan noget Special O, eller sådan noget helt ukendt morgenmad. Ingen af os kender, hvor de i reklamen lige vil gøre os opmærksom på. Selvom vi aldrig nogensinde har smagt det før, og ikke aner, hvad fanden det er, så smager det bare skide godt. De ser nogenlunde sådan her ud. Altså hvis det er en dårlig aften, og så er jeg dårlig til at trække publikum med op, eller redde det, hvis jeg først er begyndt at gå ned. Min optræden er meget humørpræget. Hvis det går godt fra start, så er jeg nærmest ustoppelig og urørlig.
Hvorimod, hvis jeg kan mærke, at det ikke går så godt, så sætter man båndoptageren til, og så står man bare fabler, og så går man ned. Så det er selvfølgelig også noget, man skal arbejde med at gøre bedre. Man skulle helst gerne kunne mærke, okay, det er en dårlig aften, men nu må vi lige se, hvad vi kan få ud af det her, ikke? Men jeg vil gerne slutte af med en sidste bemærkning til alle sammen om, og så er jeg hernede. Man må aldrig gå i seng med klø i numsen, for så vågner man nemlig op med lugtende fingre. Tak for mig, mit navn er Anders Fester. Jeg gik ned om bag baren der, vi havde et lokale, hvor vi sad for os selv. Jeg tænkte bare, her bliver jeg, til vi går. Og det var sgu ikke, det var virkelig hårdt, at de andre står og siger, prøv at trøste en så godt de nu kan med, at det er også et dog hårdt publikum. Og en ting er, hvis at publikum er hårdt, men så samtidig er gået på med den følelse, jeg havde, og så er man også bare dårlig, altså. Vi andre har nogle materiale, som vi ved fungerer, ikke? Så den er ved at sejle død, ikke? Der kommer en på en slange. Jamen, så skal jeg ned i det. Så skal du ikke bare ned i det? Hvor meget når du laver materiale, skal du så det hele ned? Det gør du ikke. Det skal du gøre. Det skal du ud ordret. Skal du ud ordret, og så... Jamen det synes jeg er fedt, fordi, og så kan man bare... Fordi når man så står på scenen, ikke? Så skal hjernen nok sortere det, der er vigtigt alligevel. Det er jo altså også federe at have 10 minutter, som fungerer, ikke? End at have idéer til 30 minutter, og så... Altså, det er derfor en hjælp i starten at være ret sikker på, hvad man skal op og sige, ikke? Du ved ikke, hvad for noget materiale, der er den stærkeste del, altså endnu rigtigt, vel? Du har sådan en gidsning om, at noget af det er sjovt. Ja, der er vist noget af det, der er ret sjovt. Tror jeg gifling om det. Efter i dag er jeg måske lidt i tvivl om det. Nej. Robin Williams fik ikke så mange klapsal. Hvis jeg skal give dig en karakter ud fra, hvad jeg synes, du kan, og så ud fra, hvad du har optrådt med, så vil jeg give dig et rungende 8-tal. Jeg synes, det er altid meget svært at kropssprog har utrolig meget at sige, synes jeg. Det er virkelig lækkert. Vi har 3 ord til dig. Det er... Fiasko. Nej. Det er kandskoleelev. Men der var et land, der var herresjovt i starten, og når det først er herresjovt i starten, så gør det ikke så meget, hvis det ikke er sjovt resten af turen. Jeg mener stadig, det var sgu da sjovt nok til, at jeg kunne sidde og smågrine, så jeg virkelig skulle pisse. Jeg skulle allerede sidst, det var dig, ikke? Og så ventede jeg alligevel til, det var Kaspers tur. Tak skal du have. Du gik under mit, det tager du. Jeg synes, det var helt vildt personligt. Ja, det er dygtige piger. Så synes jeg, at det var rart, at man ikke sad sådan her og fik ondt heroppe hele tiden. Man lå altså ikke. Hvis jeg må hjemme med Anders, så synes jeg, at det var storslået, dine improvisationer var storslået, du gad gøre det, på trods af din manglende rutine. Så synes jeg, du har nogle meget gode idéer, og man kan ikke mærke på dig, når det går dårligt. Men det mener jeg virkelig, du er fuldstændig kold. Altså, selvom det nogle gange går ned ad bakke, så kan man ikke mærke det på dig, hvor vi andre, hvis det går dårligt, så fabrisk taler vi hurtigere. Du har samme sløve tempo. Og det er en stor kvalitet. Jeg kan ikke lade være mob med for det. Mobber du overhovedet? Hvordan laver han det? Om lidt så begynder jeg bare at græde. Hvis man samler alt det comedy, der findes, alt det humor, der findes i verden i en lille kasse. Hold da kæft. Så udgør mit ikke kun... Så kan du få et godt arbejde med at pakke den ind. Ja. Så jeg har haft en periode her for det seneste halve år, hvor man følte, det stod lidt stille. Man kom ikke rigtig videre, og det var sådan de samme steder, man optrådte hele tiden og sådan noget. Så her på det seneste, så har jeg så fået nogle FBI-jobs, og jeg har lavet nogle gode shows, og jeg har fået 3 dage ind på undergrunden derinde på Boldens Gård som æsel for første gang. Men altså, hvis publikum er, som de plejer at være, når det er et godt publikum i Boldens Gård, så går det jo godt, altså. Ja, så er han hjemme. Det sted, det er jo et rigtig comedy sted, hvor det koster 75 kroner at komme ind, og folk kommer kun for at se stand-up, og de sidder stille og rullende blandt deres borde og er koncentreret om ham, der står på scenen. Altså, så man kan sige, forholdene derinde er ideelle.
Men vi skal til at gang. Ja, næste emne. Og mine damer og herrer, giv en stor hånd til Anders Fjeldsted. Jeg siger farvel til min drøm om en akademisk grad. Na, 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 na. For jeg er bange for, jeg gør mit liv fortræd. Na, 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 na. Jeg vil hellere se på livet, end blive set med en bog. Og det har aldrig været min mening, at jeg skulle være klog. Ja, det er nogen, der giver op, og det er nogen, der bliver ved, og ja, det er som sagt forskelligt. Først og fremmest kunne jeg godt tænke mig at leve af det her. Det ville jo være det bedste, ikke? Jeg ved ikke, jeg tror, jeg skal slæbes væk, hvis jeg ikke skal lave stand-up i hvert fald. Humor er jo definerbart, ikke? Og det er heldigvis en smagssag, så derfor så skal der være plads til os alle. Jeg håber, I alle sammen på et eller andet tidspunkt kommer igennem. Det tror jeg, det kommer. Jeg siger farvel til mit liv som intellektuel. Na, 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 na. For jeg har mere end nok i mig selv. Na, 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 na. Jeg vil hellere være en dummer Jan, der ingenting forstår, end fylde mig med fremmede ord de næste mange år. Jeg hedder André Stræk. Det er Kim Emax, tak for i aften. Tak for i aften. Mit navn er Anders Fjeldsted. Til sidst så får man så meget rutine, så man bliver en satan på scenen.